ikke lige nu. Og det der. Jamen, de er alle sammen på A. Der er rigtig mange. Lol. What? Så. Jamen, hallo. Ja, fuck, du løber med. Ja, sgu da. Ja, sgu da. 2 sek. Nej, hvor ui. Nader, en gang. Flash også, Alex. Og en død. Hvad laver ham det der? Hvad er det, du står der? I see it, Alex. Det var der også. Okay, jeg er sammen 48. Jeg tror, han planter default. Han er ramt 48. LOL. Det var mens jeg gik. Okay, han er oppe i apps, hjælp mig lige. Fuck et skud, mand.